I dag der startede jeg med at lære Petra klikkertræning. Ponyerne har virket meget mere afslappet her de sidste par dage, og de har brugt vandresporet rigtig meget. Så jeg tænker, at jeg skal i gang med at lære hende, hvad det er, klikket betyder. Derudover er jeg begyndt at fra i dag implementere min nye indkaldsrutine, fordi at det har været lidt for kaotisk, når jeg har kaldt dem ind, og de fik mad med det samme. Så nu trapper vi ned til en gulerod, når de kommer ind, når jeg fløjter. Jeg ville derudover gerne sikre mig, at de i hvert fald ikke var sultne. Jeg har haft lidt svært ved at vurdere, hvor meget de faktisk spiser, når de går ude på sporet. Så jeg gav dem bare lige lidt hø til at starte med, imens jeg lige fik fyldt hønnerne op i rundbuen. Men de virkede heldigvis ikke særlig sultne, fordi de var begge to meget snaksalige. Jeg startede med at træne lidt med indianer, fordi så tænkte jeg, at hun lige kunne få lov til at kigge på, fordi jeg forestiller mig, at hun vil være lidt skeptisk over for den her fluffy ting her. Det virker som om på indianer, han synes, det var rigtig dejligt at blive trænet lidt med igen. Det har vi ikke gjort siden, lige inden Petra flyttede ind faktisk. Bagefter gik jeg ned til Petra, som var i gang med at spise, og så stillede jeg mig sådan set bare lidt på afstand. Jeg skulle lige finde ud af, hvor hun var henne, og hvordan hun reagerede på den her fluffy ting. Og med det samme jeg kom hen med den, så drejede hun faktisk hovedet væk, og virkede sådan lidt usikker på den. Så jeg tænkte, okay, jeg skal i hvert fald starte med at sætte barren rimelig lavt for, hvornår jeg giver klikket. Efter lidt tid, så kunne jeg gå tættere på, uden at hun reagerede på det, og så startede jeg med at implementere klikket her. Jeg starter med at klikke for, at hun faktisk bare kigger på den med et roligt blik i øjnene. Efter at jeg havde klikket første gang, og hun havde tykket munden, så gik hun tilbage til at spise hø, og så prøvede jeg bare at løfte den her fluffy pind. Og da hun kiggede på den, så klikkede jeg og gav en godbid. Da jeg havde gjort det en gang til, så stillede jeg mig over et andet sted, og så begyndte hun faktisk at gå hen til mig. Og det begyndte ligesom at gå op for hende, når hun duttede på den her, så udløste det godbidder. Det var meget bevidst, at jeg holdt den her fluffy pind bag ryggen, imens hun tykkede munden, og først tog den frem, når hun selv rettede opmærksomheden hen mod mig. Jeg har allerede fundet ud af, at hun er en meget sensitiv hest, så jeg prøver virkelig at holde øje med selv de mindste tegn, og så holder jeg særligt også øje med hendes motivation undervejs, og om hun bliver ved med ligesom selv at søge hen til den her pind. Det er den her øvelse, jeg har brugt som den første indlæringsøvelse af klikkertræning på alle de heste, som jeg har klikkertrænet indtil videre. Jeg synes, det er en ret god og virkelig nem øvelse, og fordi at heste jo generelt er meget nysgerrige, så plejer det ikke at tage ret lang tid, før at de ligesom finder ud af, at når de sætter mulen på den her, jamen så udløser det en godbid. Det virker som om, at hun fik mere og mere selvtillid i øvelsen, og hun var ret nysgerrig på godbidstasken på et tidspunkt. Men jeg står egentlig bare stille, og så løfter jeg den fluffy pind for at guide hende til klikket, og jeg klikker og giver en godbid. Hun er meget anderledes at træne med end indianer. Det er som om, at hun har paraderne en lille bitte smule mere oppe, og hun skal sådan lige se det hele andet, hvilket jo er totalt fair. Men det gør også, at jeg føler, at jeg bliver meget klogere på hende og på hendes adfærd, og ligesom prøver at blive bedre til at aflæse, hvad det egentlig er, hun ønsker at fortælle mig. Men jeg synes, vores træning her i dag gik rigtig godt, og også taget i betragtning af, at det her jo er allerførste gang, hun prøver klikkertræning. Hun er super intelligent og reagerer meget på selv de mindste signaler, så jeg skal også lige huske, at hun jo mærker alting virkelig hurtigt og let. Men det bliver super spændende, og jeg glæder mig enormt meget til vores rejse.